Vi har så udarbejdet et handlingsforslag til IT Company, hvor vi valgte udfordringen, hvad gør virksomheden for at differentiere sig fra nogle modværkere. Og til at finde ud af det, så brugte vi så TORCH-modellen, hvor det var, vi satte vores SWOT-analyse ind fra fase 2, hvor vi så egentlig satte sammen med de stærke sider af muligheder, så satte vi dem sammen til at finde ud af et eller andet. Og det gjorde vi hele vejen rundt. Så for eksempel der brugte vi i stærke sider og muligheder, der tog vi så en stærk side og satte sammen med en mulighed, og det var så, at de skulle udnytte deres ekspertise inden for service, med at de samtidig havde fokus på miljøet. Og ud fra vores TORCH-model, der kan vi så fremstille 3 handlingsalternativer. Hvor det første er, at IT Company de skal lave en miljøkampagne, som fokuserer på miljørigtigt tøj, som ligesom fjerner forbrugerens fokus fra prisen. Så havde vi et, hvor IT Company de skulle nedsætte prisen på deres produkter. Og til sidst så lavede vi et handlingsalternativ, som sagde, at de skulle åbne flere butikker. Og hvis vi starter med det første handlingsalternativ om en miljøkampagne, som jo så er promotion, der vil så have nogle markedsmæssige konsekvenser i form af den kampagne. Og det vil være, at der vil være øget kendskab til virksomheden. Men problemet med det er altså, at der er kun indirekte respons på kampagnen, da de kun vil få set i forhold til øget salg. Men i selve kampagnen, der vil ligesom give noget PR, eller præferencer til virksomheden, i og med at folk de har noget hæft virksomheden til, med at de satser på miljøet, og det giver en øget værdi for selve virksomheden. Økonomiske konsekvenser ved at lave en kampagne, det er, at det er dyrt, og på kort sigt der vil det have en negativ effekt, i og med at det koster penge, og der er flere omkostninger lige pludselig. Men på lang sigt, så den øgede værdi for virksomheden, og den opmærksomhed, de har fået på kampagnen, det gør så, at det er positivt, og salg det formodentlig det skulle stige. Okay, hvis vi ser på handlingsalternativ nummer 2, som har med at gøre med, at vi satte prisen ned på deres produkter, det vil ligesom gøre, at IT Company de får en større markedsandel. Og grund til det er, at der ligesom bliver en større kendskab til produktet, i og med at der er flere, der får mulighed for at gå rundt i deres tøj. Det går så lidt ind og ændrer deres målgruppe, i og med at de har nogle købemotiver, som ligesom lige nu bruger deres produkter. Og der har vi så snopmotivet, som er folk, som godt kan lide at gå rundt i tøj, som der ikke er så mange, der går rundt i. Og så er der VP-motivet, som er folk, som bare godt kan lide at købe dyrt tøj, fordi det viser status. Og man ligesom føler, at der er en vis kvalitet i, at prisen er også høj. Og det kan vi så se ved, at de førhen, der brugte de differentieringsfokus, som er en snæver målgruppe og et unikt produkt, hvor vi nu mener, at de så har et unikt produkt, men med en bredere målgruppe, så det bliver differentieringsstrategi. Og det er jo så grunden, at der er flere, der kan gå i tøjet, i at det bliver billigere. Alternativ nummer 3 med at få flere butikker, det gør, at de kommer tættere på forbrugeren. Og det gør, at de dækker større geografisk område, i og med at de nok ikke sætter butikker i de byer, de allerede har. Og det giver også en øget kendskabsgrad. Og det går vi ud fra, at lige så snart det bliver mere kendt, så får du også en større markedsandel. De økonomiske konsekvenser er at åbne flere butikker, det vil være, at der er øget indtægter selvfølgelig. Men om det vil være lønsomt, det er lidt om omsætningen, den ligesom kommer til at svare de omkostninger, man har, i og med at det er meget dyrt at åbne butik, eller åbne flere butikker. Men i forhold til, at vi går ud fra, at de skal låne, altså at de skal låne penge i banken, så ser vi det som være nemt, i og med at deres solidaritetsgrad den er høj. Det vil sige, at der er meget virksomheder, der allerede er betalt af deres egen kapital. Og at de vil arbejde, eller ved at arbejde med gæld, det vil de tjene penge på. Så derfor ser vi som okay. Men som konklusion, så vælger vi så forslag nummer 1. Der er færrest omkostninger ved at, ligesom at lave en kampagne i forhold til at skulle åbne nye butikker. Godt nok så er det måske langsigtet, men i forhold til at skulle etablere nye butikker, det vil også tage lang tid. Og det er det, vi ser som værende nemmest til at blive lønsomt. Tak, Andreas. Vi har lige et par spørgsmål til dig. Hvorfor har du netop valgt den
det var relevant, eller jeg synes, det var relevant, og komme ind på, hvordan de ligesom kan øge deres salg, og hvad de kan gøre for ikke at ligne alle de andre produkter, eller alle de andre modemærker. Hvorfor har du så valgt de teorier, du har i din uddannelse? Jamen altså, jeg brugte Torvs-modellen. Jamen jeg har valgt blandt andet Torvs-modellen til ligesom, hvis vi går lidt tilbage og kigger, for at vi ligesom kunne få nogle idéer til, hvad vi kunne gå ind og bruge som alternativer, til at ligesom at kunne øge virksomhedens omsætning og indtægter. Og så har jeg været inde og bruge konkurrencemæssige fordele, i og med at de gik ind og ændrede målgruppe, så synes jeg, det var relevant lige at få det med, for vi kunne se, hvilken ændring der har været. Så har jeg selvfølgelig brugt SWOT-analysen til at udarbejde Torvs-modellen. Ja, Andreas, hvad har du så lært i løbet af hele ugen? I løbet af ugen, der har jeg har selvfølgelig lært at arbejde med Torvs-modellen, i og med at det er ikke noget, vi har haft så meget om før, så det er noget, jeg var inde og læse om, og dermed ligesom været ved at lave noget selvstudie for at finde ud af, hvordan vi skal udnytte det. Så har jeg lært at arbejde med case, hvordan vi går ind og opstiller de her handlingsalternativer til, hvordan virksomheden kan arbejde med at